Ja, nu snakker du med Ali, Mathias og Peter. Vi har valgt sang 1 i Liaden fra linje 101 herfra. Det er 120, som så går hertil. Det teksten handler om, er, at Agamemnon han bliver vred og beskylder ham der Kalash for at bringe Agamemnon, for at bringe Agamemnon ulykke. Det kan man så se her, at han giver ham et hadfuldt blik. Og han siger så til ham, at det er på grund af ham, at det hele er sket, og han kalder ham for ulykkesborgmanden. Han siger så også senere, at han vil gerne have, at han elsker, altså Agamemnon elsker hende der Chryseis, med hans egen kone, som så ikke får udtalt navn. Clytemnestra. Ja, noget af den stil. Men han lover så at aflevere Chryseis tilbage til at han lover at aflevere hende tilbage til hendes far Chrysos. For han gør det kun for sådan, at hans folk skulle kunne overleve den pest, som der blev kastet ud over hans befolkning. Men til gengæld vil han også have en anden kone, eller en anden pige, for at give hende tilbage. Som man kan se her, fordi det er hende, jeg ønsker i mit palads. Jeg er med mere end min agtige Klimateros. Ja, noget af den stil. Ja. Godt læst. Ja. Altså, men han siger også, at selvom hun er noget af det bedste, han ønsker sig, så vil han jo også så han gerne give hende væk for at redde folket. Så han prøver at virke som den her held, som han skulle have været fra starten af, og aflevere hende tilbage til hendes far.